slag er sponsoreret af Ready to Clean. Mads Emil, hvordan var det i går at skulle holde lidt øje med den der fodboldkamp, der kørte? Det er selvfølgelig nervefjerne, men altså, vi har sagt mange gange før, men nu siger det igen, at vi kommer bare til at have fokus på os selv og ikke så meget, hvad der sker andre steder. Resultatet betød jo heldigvis, at vi stadig har en hel del at spille for i forhold til at undgå den her 14. plads. Hvor meget betyder det egentlig for, sådan, for den opgave, der venter os? Det betyder bare, at vi er endnu mere motiveret, og at nu skal vi ud og give den en endnu større skalle, for de fik jo uafgjort, så vi skal ud og have scoret nogle mål. Den her kamp, genstartspremieren, vi får mod FC Nordsjælland, nu har du haft nogle dage til lige at gå og tænke lidt over den. Hvordan sådan, kom vi ud af den, synes du? Sådan lidt blandet, synes jeg. Altså, vi har nogle okay sekvenser, og vi får egentlig lukket okay godt ned for dem, i hvert fald i første halvleg, selvom de paradoxalt nok så scorer to mål, men det er så på lidt nogle individuelle færdigheder, så sådan, nogle ting er vi tilfredse med, men vi skal sådan have mere slutprodukt og mere kynisme.